Jeg har lige været nede og træne, og nu skal vi have noget morgenmad. Det ser sådan her ud. Ja, det kan man næsten ikke se. Så skal det i mikroovnen. Hvor lang tid skal det have, William? 1,5 time. Halvanden time? Nej, 1,5 minut. Jeg tror, at mikroovnen springer i luften. Så skal vi finde vores vitaminer. Jeg kører noget omega 3. Fiskolie. Smørelse til kroppen. Kører noget calcium, zink og magnesium, og der var en, der skrev, hvorfor tager du det ikke om aftenen? Det forbedrer din søvnkvalitet. Prøv her. Jeg har en rutine. Og så sørger jeg for at få den taget, så det gør jeg altid om morgenen. Og jeg sover som en baby, så jeg tænker, det virker. Jeg havde problemer med at sove, før jeg begyndte at tage det. Og det har virkelig virket, så fantastisk produkt. Så tager jeg noget B-vitamin. Og det er bare fordi, jeg er ved at være en gammel mand. Så kører vi noget kreatin også. Så ser det sådan her ud. Så skal vi lige have fundet noget proteinpulver. Og jeg bruger 30 gram vaniljeproteinpulver. Jeg skrev i går. Ja, men der er sådan en tendens til, at vi skal putte protein i alting. Ja, men altså vi er nogen, der har nogle proteinmål, vi gerne vil nå. Især når vi er rigtig aktive, og protein, det er bare en fantastisk kilde. Altså det gør så meget godt for ens krop, det kan man gå ind og læse mere om. Det vil jeg ikke stå og snakke om her. Men når man finder ud af det, så ja, det er en game changer. Så sørg for at få jeres proteiner. Altså, det hjælper både på forbrændingen, og nu har jeg ekstremt meget muskelmasse. Så jeg har behov for at ramme mine proteiner, sådan at mine muskler de ikke forsvinder, når det er, at jeg ligger i kalorieunderskud. Så alle burde spise proteiner og finde ud af, hvad de skal have om dagen. Jeg ved også godt, der er videoer, hvor man snakker om, men ikke alt det her. Men prøv at proteiner, det er rigtig godt. Så sådan det. Det er byggestenen til kroppen. Det er der ikke nogen, der kan komme og sige, det ikke er. Så skal vi have vores blåbær i. Frosne blåbær. Bum. Og hvis det er sådan, at nu kan du se, at konsistensen, den er sådan, det er ligesom jeg vil have den her. Der er mange, der har skrevet, hvordan får du den sådan, jamen sørg for, at vandet, det bare lige topper havregrynen, inden du putter det i mikroovnen. Og så ved jeg ikke, om der er forskel på, hvordan mikroovnen de er, men ja. Sådan her kan jeg rigtig godt lide konsistensen, og det ser sådan her ud. Og prøv at høre. Hvis I bliver klogere på proteiner, så bliver I klogere på hele jeres krop og hele jeres liv, så det bliver helt fantastisk. Bon appetit!